Halløj, og velkommen til. Ja, I har simpelthen læst rigtigt i titlen, hvis det er, at I har læst den, og ikke bare trykket uden at læse. Vi spiller trio med Saki og Shumi. Saki, han er simpelthen tilbage. Tilbage, det ved jeg ikke, om han er, men vi spillede noget Fortnite, og det var faktisk meget hyggeligt. Han var stor fan af den der nye Mythic, som vi legede lidt med. Der blev både ham og Shumi. Så fordi jeg havde prøvet den, vi gik meget efter dem, men så gjorde vi sådan, at de fik den en hver, fordi jeg havde prøvet dem rigtig meget, og de ville også gerne lege lidt med dem, hvilket også er fair nok. Så jeg holdt på til en harpun, og det var lidt sværere blandt andet, men der var en af dem, der var gode. Det var ikke dumt. Men så smuttede Shumi til sidst, for han var træt og tiltet, og så tog vi lige et par duo games bagefter. Nok et enkelt, jeg kommer til at vise, men ja. Lad os bare komme i gang. Jeg er level 1. Ja. Jeg er også level 1. Shumi også. Har du dit første win i den her sæson, Shumi? Ja, ja. Scrub. Åh, drenge, vi er level 100 tilsammen. Hvad er Saki? Gider du ikke kigge på os andre på dit billede deroppe? Skal du lige stå med ryggen til mig? Det er Pong Pongland finden, han laver der. Okay. Lige kigger væk. Værsind! Hvad er det? Kan jeg nok til det her? Prøv at se glideren. Prøv at se den, jeg på nu. Saki, det er den, man får. Det er dumt dårligt. Jeg har jo ikke set dig. Jeg har jo ikke set noget fra min glider. Ej, det er jo fejl. Hvor har du taget sådan en stort lokum på? Kunne det min iden glider? Hov. Kig ikke som kønne. Jamen, der er mere end der var to år inde. Ja, det er jo for rigtig vildt. Kom ind i din yndlingskarakter. I hvad for en? I Marvel? I dumme univers, ja. Nå, yndlings? Jeg kan godt lide Spider-Man. Er han Marvel? Ja. Wait, han det? Ja. Nå. Så Iron Man var der med i filmen der, kan du huske. Ja, jeg kan godt lide faktisk Rulings. Jeg tror jeg vil sige Captain America. Men er fucking. Nej, det er fandme basic det der. Ja, det er det. Jamen det er ikke særlig fast film. Jamen det er fordi han har nogle af de bedste film jo. Men hvis du skal ud for karaktermæssigt, så kan jeg faktisk bedst lide, hvad det hedder, den hedder Thor. Han er fucking sej. Ja. Nu kan jeg ikke lige huske, hvem der er sådan med i de der de Avengers. Thor, det er ham der. Thors hammer. Jeg ved bare, at Scarlett Johansson, hun er fucking lækker. Ja, hun er min. Nej, det er min yndlings. For søren. Kan du huske i sæson 4 med de der superhelte items, der var sådan en hånd, der hiver en hen til dig? Ja. Det gør den, plus du får redeploy. Med den. Så redeploy er det, du fanger mig. Ej, så du kan redeploy, ligesom du har itemet der. Drenge, er der noget, I lige har glemt her? Ja, vi skal lige huske Shumi. Nej. Ikke finish, mand. Mate, lad mig være nederen. Tak. Du kan også hive folk igennem bygninger, by the way. Okay, hvordan? Jeg har den i hånden nu, hvordan gør jeg så? Så er ham der ved mig, han kan bare lige skyd med mig. Ja. Aha. Nice. Det kan jeg godt lide, sådan noget der. Ja. Vi får lige Shumi med. Ja, gør det. Så bruger vi ham som bait. Det er mega smart. Det bliver ligesom med Mok. Han dør bare igen. What? Ja. Ser du usle ud? Ja, det er ikke den hurtigste proces i hele verden, det der, men altså. Hvad så, fordi det er mest emo-skin nogensinde? Hooray ham, Shumi! Ja, tak. Hej, Shumi! Ja, ham med den anden ting, Mythic-ting, han er herovre. Au. Fucking skar! Han kommer op efter mig, han sidder hernede. Nej, hun tog væk, hvor der kunne. Hjælp! Ja, der er også et hold, der spammer mig i ryggen. Nej, Shumi! Nice. Der er en mere. Cracket. 1 HP. Som du rest. Oh fuck, jeg blev skudt i siden. Jeg har ingen mats. Det kunne mings. Hvor? Om bag Shumis vil gå i derovre. Ja. Ja, hvor langt kan den der Venom skyde? Kan jeg tror det er 45 meter eller sådan noget, men... Oh, ja. Det er close. Jeg er blevet en gamer til det. Ja. Du har ikke ekstra mats, vel? Nej, det er det. Jeg har decideret ikke flere. Okay. Så har vi to med mats. Jeg har sådan en her. Ej, det skuffer mig, men ikke engang kunne flyve den væk. Åh, ej, hvorfor havde jeg ingen fæmer? I'm cracked. Jeg er død. Yeah. Fik ham. Jeg er nødt til at have ham og nakke ham med. Nej, nu mat. Han har shockwave launcher. Fik en til. Nej, der er ingen fæmer. Nej, jeg missede.
Der er en på mig, kønne. Jamen, det er ham her. Hjælp! Fuck. Nej. Der er en tilbage herop. Kun en. Kun en, okay. Jeg har bare 0 mats. Hvad skyder ham? Han er lige ved kanten af zonen. Vi er lige ved at rest homie. Det går, at det er en fejltagelse. Det tror jeg er en fejltagelse. Der er en virkelig længe mats. Du fyrer nogen nature på ham. Jeg har ingenting. Hvor er der? Dominated. Fair nok, okay. Du med skyder ham. Ja, da! Yes! Det er ikke en fejltagelse af rest homie. Ej, det var kalkuleret. Det er nok det smarteste, jeg gjorde i dag. Maiden er jo mig. Nok. Han er politiet. Ikke død. Ikke død. Okay, ja. Alt under kontrol. Jeg har. Det vil jeg faktisk meget gerne. Crack. Han har skarret til mig. Er det lige et pick up? Nej, det er okay. Fair nok. Jeg kommer tilbage. Kører bare direkte forbi mig, bare kører videre. Ham der er en gamer. Ikke ham der. 27, jeg står inde i ham. Okay. I gør det. Save ham. 4, 3. Bare ind kønne. Fuck. Ja, jeg glemte lidt, den tikkede selvfølgelig to gange. Jeg tager din charge med. Hvad er? Kan man gøre den stadig? Kan man opgradere våben stadig? Det koster guld. På sagt, det spreder sig nok lidt mere. Sådan rigtig meget, faktisk. Men det er lame, boy. Det er voldsomt. Jeg sagde til dig... Kønner din griefer! Jamen, ild er voldsomt. Rigtig voldsomt. Det er snart, du hører om mine, så er vi væk. Ja. Og så begynder at spille Minecraft, så... Ja. Stop med at spille Minecraft. Jeg spiller ikke Minecraft. Nej, jeg gør nu. Du er der. Send os. Det var ikke meget, jeg blev sendt. Det var faktisk overhovedet ikke, jeg var meget, jeg blev sendt. Okay, jeg prøver lige, så man kan fat i Xiaomi's kort, der ligger her. Hvor var han? Hvorfor chok? Hvorfor kan jeg ikke bygge her? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål også. Hvor er hans væg? Han dør. Hvorfor kommer han chok? Mate. Okay. Hvad var meningen med det der? Han er syg roen. Ja! Mega meget. Du begynder at reput mig. Så vil vi pick-axe med. Come on, come on, ham! Squad wipe, man, turret. Men er der ikke turret her eller andet sted? Nej, det er der ikke. Yep, fair nok. Panik! Så godt du der, så godt. Yep. Vi tager rundt om. Han går kun for mig. Angry. Du kan vende om ham her. Ah, nej, den der. Okay, nevermind. Det kan du ikke. Glem hvad jeg sagde. Jo, måske under. What in box? Okay. Det kommer ud af ham. Det gør jeg. Oh. Nå, der var hul igen. Der er en væg, han mangler. Jeg lukkede igennem. Jamen, det er han mangler en væg. Cracked den ene. Ham der nede, han er low. Hvis du rammer ham. Jeg går ind. Lukkede den ene. Nice. Hiv ham! Ramte du? Nej, det er han choke wavet. Han er... Ramte lidt skørt igen. Han cracked igen. Nice. Yep. Han cracked. Jeg cracker bare alle. Nice. Wait, der er et hold mere bag os. Det kom til godt, det der. Jeg vil lige være reddet ham. Så der var en gang til. Kan man godt nå skyden, og så redeploye os? Ja, det kan du godt. Derfor det er lidt strong. Noget andet end en lever! Okay, det fungerer også med harpunen. Men shockwave sammen med den der, den kan være ret strong. Nej, hvor den rammer! Dommer. Okay. Dommer. Hvor er den? Åh, han har en big bomber med. Angry! Ram 95. Ikke cracked. Han er meget god. Jeg skulle lige tage RPG. Suicide, det kan vi ikke have. Det ser jeg ikke. Der er også zonen kommer. Oh shit. Der er to. Nå, så er der en tilbage. Jeg tænker. Ja. Det er en væg. Du kan prøve, som du kan... Ja, shockwave op og få ham sidst med fall damage. Så kan jeg prøve med harpoon. Nej, han er helt deroppe. Hvor op? Deroppe. Nå for fanden. For jeg har... Se, der er 35 af de der væg. Nå. Hvor er det, jeg har 0? What? Yep.
Der er jeg lidt bedre til samme væg. Jeg prøver simpelthen at pumpe ham ud over. Jeg tager mig med. Ja da, han er død! Ja. Okay, det fungerer også meget godt med harpuner. De er faktisk ikke dumme. Men ja, hvis man har begge af dem der, så... Så er man godt stillet, eller hvad? Ja, også det. Det kan ja. Noget. Ja. Okay. Hvor du bliver nægget bare op og taget. Aim, low, knock, aim. Karambit killer. Han er kjævlig. Nice. Oh, fuck. Du ser dig. Er det back? Og de er også shockwaves. Okay, hvor er han død? Han er sgu også shockwaves. Dem er der mange af her. Okay, det skal også lige have Shumi, inden det går ind i game. Ja. Vil jeg tage en lama ind i fall damage på noget? Men kunne du holde det der slurp til? Ja, jeg er væk. Men jeg er ikke med jer. Hva? Nej. Ikke lige noget før. Nå, jeg er til at... Råbe. Han er... Cracket. Han er meget low. Er der noget? Nej, han er meget low. Nå, det var den anden. Åh, de har den ene af hver. En hver. Den han er der. Jeg har den ene. Han er slow glide, så. Ja. Han er død. Nice. Bro, der er også en RPG her med hernede. Og jeg holder mig til harpunen. Så får jeg lov til at porte i der. Se til. Ja, han blev nok. Nice. Oh. Jeg ved ikke, om der er en, der prøver at komme ind eller noget. Ja, det er der. Ja, det er der. Ja. Anthony. Det er så langt, kan jeg ikke nå. Åh, der er nogen derude, helt derude. Help! Det var ikke. Det var meget damage, faktisk. Det var ude i zonen. Kom med ud i zonen. Wait, du er ikke whiff. Han har skjult skørt for ting. Nej, det kan jeg være. Kan vi få Shumi score? Det kan vi nok ikke. Det er ikke lige meget. Vi kan ikke vise mig nogen steder alligevel. Ja, sikkert, der kan ikke respawn med her. Det er der måske ikke. Shumi, det er grief, det der. Hvad? Ja, du har givet ham den der. Ja, det er rigtig uheldigt. Wait. Nej, jeg skal reload. Reload hurtigere. Kalkuleret. Nej, det er forget. Hahaha, han skulle have det var aldrig tæt på. Hvad er det egentlig sket, hvis han er suicide, der er forget? Hvad har så vundet? Er det bare tilfældigt? Det, ja, den ramte først, tror jeg. Jeg får en shockwave scene igen. Du er fandme heldig. Det er Shumi ikke. Han er en fisker. Jeg fik næsten fat i ham. Jeg er nede på ham. Det er jeg ikke. No man. Bare til. Ja, ved du hvad, jeg holder dig lige om vi tager dem. Jeg står bare. 3, 2, 1. Nu. Så er vi. 60 hvid. Nice. Det er ikke ham i skifer. Nej, det kan godt se. Det ligner ikke så meget skidragt. Har du sådan en shotgun til mig? Og fake hitmarker. Dommer. Hallo. Tennis! Nice. Yep, hans ven er hernede. Der er også en, der er også en her. Jeg er død. Jeg er ikke død. Ah, dommer. If, nej. Don't stop. Hvor er han hen, om det er den anden, vi nukkede? Ja, det ved jeg sgu ikke. Han ligger her. Nå, hej. Ah, dommer. Jeg har ikke... Han er ramt. 55. Oh, fuck. Der var en der også. Hej. Der er problemer. Ja, der er en, der shaker. Du prøver mig på... Nej, hvorfor shaker du, Shumi? Du står og shaker midt i zonen. Du har ikke noget liv. Shumi, hvad er det, du laver? Shumi, det er en mærkelig gameplan, det du har gang i. Ej, det var en spørg ting. Oh, vi er gange. Ja, ja, vi er gange. Vi er gange. Hop. Det hop. Hvor skal vi hen? Bunny. Okay. Ej, det var sådan... Okay, jeg troede, det var en lille pump. Det var sådan lidt lever action. Og en shockwave launcher i den samme kiste. Jeg har sådan en big kiste. Med en lille lever... Stop fucking... Ups. Yep. Han skal ikke rette i med dø. Det lyder racistisk. Faktisk ikke særlig fint, så. Bare kalder mig Jonathan eller noget andet, så lyder det ikke så racistisk. Jonathan, han skal ikke rette i med dø, du. Vi er der sidder på, at man fik lige uden for en skønne. Ja, der er to mand her.
I Betty Shockwave. Og du har en guldpump. Hvad? Har lige fået den? Ah, det har jeg sagt. Men jeg fik næsten en guldkrav ind i den der by vi var i før. Nice. En mere. Han kom 113. Meget low. Og det er for kort, når vi lige booter. Yes. De går fra mig. Ej, fede. Vi vil bare gerne zone fight. Hvor med, at de kommer på trappen bag dig? Jeg er ligeglad. Jeg bliver siddet her. Okay. Hvad fanden laver den pil? You spin me right round. Hvor jeg tækker den for lige nu. Lidt meget. Jeg vil også finde noget kød. Ej, no way, at de bare bliver her. Han ud med træls, det der, hvor I så det må man da sige. Så ude. Også det, ja. Det er det bedste våben i nogensinde. Der er... Hvor er det nogensinde svært? Oh. Der kommer en 8. Ah, fuck, jeg er skudt på for to sider. I made it. Okay, ja, men der er vi skudt på to sider. Det går, det bliver lidt smart først, det her. Ja, det gør det. Gunna Gamings! Det er ligesom dem Squid Game, det her, så kommer man sådan i live. Der er en i kornet ved siden af mig, jeg prøver at hive ham herhen. Lige om lidt. Ja. Er du klar? Ja. Ja, det er jeg ikke. Okay. Så. Vigtigt. Brænder ikke jorden, vel? Nej. Ah, nej. Og selvom det ligner det. Det ligner rigtig meget, ja. Men det er bare sådan... illusion. Oh. Jeg har dig. Chokker vi op. Hvordan... Jeg får ikke lov til at bygge, altså. Skal jeg bruge 20 år på at stille sig op? Se. Det ser bedre ud. Den er vundet. Ja. Enig. Hvor jeg lige skal den disk op der. Ikke på mig. Fuck dig. Du har 3 af de der chokes. And reloaded dem ind. Okay, well. Ja. Ja. Yep. Der er, yep. Der kan man gøre meget. Det, ja. Jeg kan godt høre, at han havde den. Jeg har level 7 på away. Han er død. Yes. Kabum! Nej, nej, nej. Kom ind. Kom ind. Hvordan? Idiot. Jamen, du har sagt ikke. Du siger, at det der køn. Nå, så får mere liv. Wow, så vandt jeg! Nej, hvad laver du? Du får ikke... Han skal ikke forholde dig, hvis du kaster ham ud. Han skal selv kravle ud. Eller gør sådan der. Hvorfor? Ja. Så får du fuld HP. Det er nok det, for det er aldrig, det er det. Der er minis. Ja, jeg kaster en masse. Fucking... 100 for en, knocket en, knocket en, knock... Ja. Dominated! Hvad... Man er så bare først sammen der, så der er stadig nogen fra det hold. Jeg gider ikke mere. Nej. Dræb mig. Prøv at komme ind her. Jeg er lidt bagved. Så er det fedt, hvis jeg lige kunne skyde for det, men jeg kan ikke se nogen. Jamen er der 1 HP igen. Det er anden gang, jeg skal have noget 1 HP. Det er det 1 HP igen, så. Ja, men der er 3 mand, og han anden har 1 på mig. Jeg rammer ham 80 hvid eller sådan noget. Anden gang. Han er mere end 30. Prøv at se det. Ja, han har lang touchpass med. Åh, ja, selvfølgelig. Ikke damage i hovedet, men sådan en. Fordi den er AI, tror jeg. Okay, han har fået en pop. Fair nok. Der var han lidt heldigere med looten, jeg var. Kom her. Hvorfor kan jeg ikke bygge en væg, så er den ned i jorden? Ja, nu brænder jeg bare helt lortet. Vi skal lige den her vej, så vi ikke dør. Nej, ellers får vi fuld skjold, eller noget. Okay! Han ville ikke mig noget godt, ham det. Kaboom. Frag ham der ved dig. Nej, han har ramt. Han er god. Ja. Ja, det er voldsomt, at han har begge to.
Ja, det er det altså. Det er ikke noget, jeg er bange for. Nej, ikke rigtigt. Åh, oh, jeg hører mig med. Jeg ved ikke, om jeg nice. Ja, det er ikke broken. Åh, oh, den anden er lige her foran. Ja. Han dør nok af det der. Nej, han er reddet selv. Okay. Gamer. Det er død om til gengæld. Nej, han... Wait. Wait, det er ikke, hvor han... Ja, han er død for damage. Ja, det er det. Det kan godt bare skyde ud i zonen med en shockwave. Ja, yeah. Jeg er kønne. Jamen, det er bare... Det er det. Ja, true. Det er lidt farligt. Jeg skal droppe min shotgun eller sådan noget. Det er sådan lidt. Jeg dropper min AR. Ja, nej, en shockwave launcher. Det? Ja, han chokker lige væk. Oh, jeg ville faktisk lige tænke, at han må skyde mig. Ja, jeg ramte ham 60, så det går, han lige bygger lidt op. Ja, han har chokket også. Ja. Okay, han har brugt to skud nu. Ja, men der ligger bare ekstra rocket ned på jorden også. Men kan han chokke launch ud igennem, hvis der er for en talvæg på? Ja, det kan han vist godt. Det er derfor, så det tror jeg, er lidt svært. Jamen, bruger dem i vildens skyld. Det er selvfølgelig rigtigt. Men så bruger nogle mats også, så må han panikle. Det ved jeg ikke, hvad meningen var med det der. Kom, det er fint nok. Jo, han blev ved. Hvem er råbet der? Okay, nu må der snart være snart. Du tør for shockwaves. Ja, mat, altså. Ja, han har fucking mange mat. Oh, okay. Jeg ved ikke, om det er gået op for mig nu, at vi ikke prøver at ramme ham sådan rigtigt. Nej, jeg tror lige en væg på ham der. Jeg tror, han er begyndt at lære noget. Ja. What? Han god. Det var ikke særlig godt. Der er ikke engang mere, der med. Du har det der, kønne. Jeg vil da gerne have, jeg vil gerne have det med, jo. Wait. Du må bygge nogle væg. Jeg kan ikke hæppe den. Så jeg kommer lige med herind. Jeg ved, du må lige se, hvis han når den på den. Jeg ved ikke, hvor mange når på den. Jeg kan ikke se, hvor meget han tager på den. Jeg smadrer 3. Perfekt. Det er de meget smart til. Jeg kan også bare chokke det så ind igennem. Jeg tror, at jeg ikke begynder at brænde ind igennem. Det ved jeg ikke, om det gør noget, når det er på. Jo, det gør det. Fuck. Det? Ja, kom bare. Hvis der er med vinder mig ind, ikke? Og så ja, du har ikke meget roll. Du skulle ikke engang i den ildsnipe, der så du død. Ja, men han er ude. Næh, jeg nej. Prøver simpelthen ikke at bokse med. Okay, ellers må jeg bare nakke ham noget. Bokse for all damage. Ah, nu ved jeg ikke at placere væggene. Jeg kan ikke tage den på hans, eller hvad? Nope. Det bliver sådan her. Ellers må du bare grab ham. Der var han ikke. Han var stabil. Jeg ramte ham ikke. vi lavede bare som om, at det var os, der byggede ham ud. Vi skulle nok have nakket de to der, og så havde ham den anden der, fordi han var lidt en body. Ja, det er rigtigt. Men det er jo aldrig lige til at være ude i situationen.